lækre Toscana, fantastiske træningsmuligheder, 50 meter udendørs svømmebassin, åben fra marts måned til oktober måned, så stedet her er perfekt til træning i påskeferien og i efterårsferien. Udover træning her, så er der mulighed for styrketræning, der er mulighed for at lege cykler, så man kan komme ud og cykle i det kuperede, fantastiske italienske landskab. Ikke langt herfra ligger byerne Pisa, Firenze, Rom, som man kan frekventere på en halv eller en hel dag. I byen Piombino sejler færgerne til Elba, øen hvor Napoleon i sin tid sad fanget, også et besøg her.